Hej, jeg hedder Kim Øksle. Kender du nogen, der kunne tænke sig at få mere ro i deres liv? Måske mere ro i tankerne, eller kroppen, eller følelserne? Eller bedre søvn i det hele taget? Nogen, der kunne tænke sig at få mere koncentration? Eller i det hele taget bare have det bedre, mere livsglæde? Det lyder måske mærkeligt, men det her det er faktisk noget, man kan træne sig til. Og du kender sikkert godt ordet i forvejen, mindfulness. Og mindfulness, det er altså ikke noget med at lytte til en app, eller ligge på fladt på gulvet og bare lytte til noget fed musik. Det handler om at bruge sin hjerne på en bestemt måde, og det er derfor, man skal træne det. Så der findes nogle metoder eller nogle skoler til at træne mindfulness på. Hvis du kender nogen, eller du selv kunne tænke dig at få nogle af de her fordele, som mindfulness kan give, så skulle du næsten prøve at gå til mindfulness til Mindful Mandag her i yogastudiets lokaler i EO, ikke så langt væk fra Aarhus. Der holder jeg i september, oktober og november 8 mandage, hvor du kan gå til mindfulness og lære de her ting. Og lad mig lige prøve at vise, hvad det er, vi træner her. Altså generelt så er det her med at opleve nuet, der er kendetegnende ved mindfulness i det hele taget. Så du kender sikkert godt det her med, at man kan bruge alle sine tanker på at være i fortiden et eller andet, man tænker på, man har oplevet tidligere, eller også at man er meget i problemløsningsmode, man tænker på et eller andet, man skal klare i fremtiden. Og det er noget af det, der kan gå ud over nattesøvn blandt andet. Men det at træne at være til stede i nuet, lige nu her, og opleve det, man nu oplever, så ender man også med at nyde sit liv mere, fordi man er meget mere koncentreret og fokuseret på nuet. Den anden del af mindfulness, det er, at man har sådan en åbenhed over for det, man oplever, så man ikke strider imod, hvis man har en bestemt følelse, tanke eller noget i kroppen i det hele taget. Men at man har en generel åbenhed og accept af det, der sker. Og det ender faktisk med, at man får en robusthed over for det, man oplever i sit liv. Det system, jeg bruger til mindfulness, og det, jeg underviser efter, det er et meget fokuseret system, hvor man har nogle teknikker, decideret til at træne de her forskellige aspekter af mindfulness. Man kan lære det på mange måder, Men det her system, som jeg underviser efter, der går vi simpelthen at træne koncentration. Vi træner det her med at kunne mærke, hvad er det, der foregår i ens krop. Og man får nogle konkrete værktøjer til at træne, hvad er det for nogle tanker og følelser, og hvad er det, jeg mærker i kroppen. Og det, der så kommer ud af det, det er, at man får meget mere bedre koncentrationsevne, og så får man også bedre fokus. Og det kan du godt forestille dig, det kan man bruge for eksempel på jobbet eller på uddannelsen til at præstere bedre. Og alt får man altså bedre, når man lærer de her teknikker og får dem ind i sit liv. For det er en meget stor del af det, at man skal jo ikke bare lære det og glemme det, man skal faktisk få det ind som en del af ens liv. Så det svarer lidt til at dyrke fitness i kroppen. Det her mindfulness, det er mental fitness, som man skal lære, og så skal man få det ind i sit liv. Så det er noget af det, vi gør her. Så på kurset, der lærer du simpelthen decideret nogle metoder til at finde ro og fjerne stress i kroppen. Du lærer også det her med at være 100% til stede i nuet, altså træne den evne, det er. Og så lærer du metoder til at bearbejde, hvad er det, så du oplever i det nu? Hvad er det, der sker? Så du får nogle teknikker til at håndtere det. Og så lærer du at nyde, altså virkelig at opleve. Det gælder jo alle livets facetter, når du spiser noget god mad, eller når du gør noget andet, at du kan nyde ting. Men vi har også en teknik, der decideret går ud på at opdyrke positive følelser. Det er jo ren livsglæde. Det er en lykkefølelse. Det er det, som får smilet frem på læben hele tiden, uanset hvad du ellers oplever i dit liv. Og det er igen sådan noget, der lyder vildt, men det kan faktisk trænes at få mere glæde, altså få følelsen af mere positive følelser.
Så det træner vi specifikt som en af øvelserne. Alt det her, det gør jo, at man bliver mere robust, fordi hvis du har alt det andet, så bliver du faktisk mere robust over for de negative udfordringer, som du også vil komme ud for i dit liv. Det gør vi alle sammen af større eller mindre art. Så de her bump kommer til at føles som mindre, når du har alle de her redskaber. Så det handler altså også om at blive personligt udviklet og træne de her ting her. Og så som bonus, så har vi også faktisk nogle teknikker, der handler direkte om spontanitet og kreativitet. Så du får nogle evner her bagefter, hvor du er bedre i stand til at styre dit fokus og din koncentration. Du er mere åben over for alt, det du oplever, men du er også mere, vi har nogle teknikker til at dyrke det her med, at tingene sker også automatisk af sig selv en gang imellem. Det er også en teknik. Jeg skifter lige til at sidde i yogastudiet igen. Så hvis du er interesseret i at lære det her, eller bare vide mere om, hvordan det kan lade sig gøre at træne de her ting her, så vil jeg bede dig om at gå ind på min hjemmeside og læse mere om, hvad det går ud på. I september, oktober og november, der er altså de her 8 mindfulde mandage, hvor du kan gå til det her som et kursus. Derudover så vil jeg i et par af mandagene i september også holde et par introaftener, hvor jeg fortæller mere om det her system her, hvordan man kan træne de her ting. Du er også meget velkommen til at kontakte mig, hvis du har spørgsmål. Men ellers så reserver en plads, fordi det her det er en første gang kurset kører, så det er en særlig introduktionspris. Og der er også en særlig pris her, hvis du når at melde dig til i august måned. Så jeg håber, vi ses på den ene eller den anden måde.